velkommen. I dag der har jeg en samtale med Søren Nielsen fra OptikIT, hvor vi skal snakke om OptikIT som firma, om de produktydelser, som OptikIT har, og den rejse OptikIT er på, hvordan de skal udvikle sig nu og i fremtiden. Tak fordi jeg må komme. Jeg kommer fra OptikIT og er konsulent og har været ansat i snart 20 år. Jeg arbejder selv fra Aarhus, hvor jeg sidder hjemme og kører ud til kunder. Hvad vil det sige at være konsulent for OptikIT? Jeg kører ud til vores kunder. Vi har 425 kunder cirka. Jeg kører ud med at sætte systemet op, hvis det er nye leveringer, det vil sige en ny butik, der starter op. Og installerer programmet, tilretter de specielle ønsker, som den enkelte butik har. Underviser dem i det, og typisk også leverer noget hardware, vi sætter op i butikkerne. Så det er sådan en, kan man sige, en klassisk konsulentopgave, men det spænder meget bredt. Det kunne sagtens være nogen, der har noget ønske om at få gang i noget markedsføring igennem vores system. Det kunne være, at der er nogen, der ønsker at få købe en af vores Telix add-ons, for eksempel webbooking, sådan at deres kunder kan booke tider hjemmefra. Ja, det kunne også være, der var udskiftning af hardware, og så er det typisk, at man går ind og kigger på, er der noget, man kan skrue lidt på, og er der nogle nye ting i programmet, som måske ikke bliver brugt endnu, og sådan ting. Så det er der, hvor det er lidt sjovt at komme ud i butikkerne. Det er det, du brænder for, som ja, du er ja, ud altså, og hjælpe kunderne. Ja, når man går ud og spare nogle kunder for noget tid, og måske også få dem til at servicere deres kunder bedre, og sådan... Det er noget af det, der kilder, så det er dejligt. Kan du ikke prøve at fortælle, hvad er det for nogle produkter, I egentlig udbyder, udover I udbyder et branchesystem, men hvad er det her branchesystem, det kan? Ja, altså det primære produkt, vi har, det hedder Horizon, som er et optiksystem til optikforretninger. Det er, kan man sige, startet ud med at være et journalføringssystem, hvor man selvfølgelig kan journalføre kundernes styrker osv. Men det har så udviklet sig i løbet af de mange år, vi har eksisteret. Og der har vi nu mulighed for at integrere med en masse maskiner. Vi har en ekspeditionsdeler i, vi har en finansdeler i, vi har en markedsføringsdeler i. Man kan afgive ordre til glasleverandører og stelleverandører osv. Altså man kan sige, fra at optikforretningens kunder kommer ind ad døren, til de ligesom er færdig ekspederet, der spiller vi en stor rolle i det. Der kommer vel også altså udviklende krav fra branchen, fra de enkelte optikere, om hvad de godt kunne tænke sig, det her system det kan, udover ja. Blot at være med til at tage en synsprøve. Ja, absolut. Altså, vi har noget, der hedder community, hvor de har mulighed for at gå ind og skrive, komme ønsker og sætte billeder op og ting og sager af det, de gerne vil have. Det tager vi meget seriøst, for vi kan godt sidde og sige, at vi er rigtig gode til det, vi laver, men vi har selvfølgelig brug for noget input til dem, der bruger det dagligdagen. Det vil sige, hvis en optiker i en forretning på Midtjylland for eksempel får en idé, der ja. Kan være med til at udvikle hans forretning, så kan han egentlig stilles i et community til jer, og I kan tage det videre til jeres udviklere, hvis det er noget, I ser kan have relevans for branchen. Det er et åbent forum, kan man sige. Der har man simpelthen mulighed for at gå ind og lave en thumbs up, eller den anden vej, og ligesom kommentere det. Så det er åbent for alle. Men det giver jo også jer en idé om, hvad det egentlig er, der rører sig ude i butikkerne, udover at I kan have en idé om produktet, men en idé om, hvad det egentlig der rører sig. Helt sikkert. Der sker jo mange ting. Altså, det er ligesom et bevægende tog, så der er hele tiden nogle nye teknologier, og der er noget lovgivningsmæssigt og myndigheder osv. Så det er klart, at der skal laves noget om i systemet hele tiden. Hvordan hvis en bruger af systemet sender data ud af huset, det kunne være til en øjenlæge, det kunne være til en glasleverandør, det er vel også beskyttet data, der ryger afsted? Ja, når der bliver afgivet nogle ordre og sådan nogle ting, der er der også taget højde for det. Alle de der ting er blevet gået igennem, og det er der styr på. Og som noget nyt, vi snakker om det her tog, der bevæger sig hele tiden, der kommer en ny version nu her, hvor man kan få udlæst alle dataen i en fil, som man kan bruge til... Hvis kunden ønsker at få det udleveret til noget andet, en ja. Anden læge eller lignende, så har man mulighed for det. Så. Nu er der lige kommet her i sommer nye krav til journalføringspligten. Er det noget, I skal ind igen til højde for, eller er det ligesom allerede inkorporeret i jeres system? Nej, der er nogle ting, der bliver arbejdet på. Ja. Så det er helt klart noget, vi har styr på. Vi har et rigtig godt samarbejde med Danmarks Optikerforening, og selvfølgelig kan vores kunder, der også er meget ops på, at de gerne vil have deres forretning
til at køre. Så ja, fordi det er jo slutbrugeren, altså optikeren eller optikerens personale, som lige pludselig bliver stillet nogle krav til rent journalføringsmæssigt. Der skal systemet jo gerne kapere de krav, der bliver stillet. Ja, helt afgjort. I dag hedder det jo Optik IT-firmaet, men hvordan startede det i sin tid, Søren? Kan du fortælle lidt om det? Ja, det er mange år siden. Vi har noget, der strækker helt tilbage til 1986, hvor optikbranchens dataselskab, som det hed dengang, startede med, at der var nogle ildsjæle, nogle optikere, som havde et behov for at kunne sende breve ud til deres kunder, som de så journalførte i hånden. Og på de her 30 år plus, der har vi jo oparbejdet et rigtig godt samarbejde med de leverandører, der også findes til optikforretningerne. Det er jo selvleverandører, glasleverandører, maskinleverandører og linseleverandører. Og for at komme et eksempel på noget af det, der er godt for alle parter, det kunne være, hvis der kommer nye produkter, f.eks. linseprodukter eller glasprodukter, så har leverandørerne for eksempel ved linser mulighed for at uploade et katalog, et nyt linsekatalog. Og så hver aften så vores system henter de her kataloger ned. Det vil sige, at de nye produkter er allerede i vores system, og man kan så som optiker sætte de her linser på en kundes kundekort, og derinde har man så mulighed for at afgive ordren med det samme. Så optiske instrumenter fra et hav af leverandører, som vi har integrationen til, og det er også helt klart der, hvor vi er stærke. Der er mange af de her målinger, der bliver taget på de her specielle måleudstyr, som vi kan så importere, og på baggrund af det data, der er der, som er helt unikt til den enkelte linsebruger eller glasbruger, kan afgive et specielt glas, for eksempel, til leverandøren. Man kan sige, at systemet er jo i dag meget stærkt på optiksiden, og den data, der findes på optiksiden, har I nogle tanker om at gøre den lidt mere forretningsdrevet systemet, det vil sige udvikle styringsværktøjer, for eksempel som BI, så man endnu mere kan bruge det til at styre hele forretningen, og ikke kun den optiske del? Ja, det er klart, at altså, grundstammen er jo, kan man sige, journalføringen og det her med kunden i centrum. Men der er jo flere og flere ønsker. Kan du give et eksempel på nogle af de systemer? Vi har noget BI, og vi har noget samspil med noget markedsføring, hvor at man ligesom kan sende nogle mere spændende e-mails, hvor man har udlæsning af kundedata og e-mailadresser og ting og sager. Søren, kan du ikke fortælle lidt om, hvad for et projekt eller projekter I arbejder på lige for tiden? Jo, altså det helt store projekt, det er at få Horizon, som det er i dag, lagt i cloud. Og det betyder så, at det bliver lavet om til en browserløsning. Og det er vi allerede godt i gang med. Vi har været i gang i et års tid. Og vi kan allerede se en masse dele af programmet, som er cloudbaseret nu. Det ligger simpelthen i nogle vinduer, som er... Det vil sige en ren internetløsning? Ja, det er det, vi går hen imod. Det er helt bevidst, at vi har taget den her hybridløsning, som det er nu, hvor der er en del af cloud, og der er en del af hvad kan man sige, det gamle kode. Og det er for ikke at rykke tæppet væk under vores mange tusindvis af brugere. Og her der vælger vi at tage det lidt i tempi, og tager de vigtigste ting først. Et godt eksempel er aftalekalenderen, som vi har, som er cloud nu. Og der kan vi allerede nyde godt af fordele som at kunne se sin kalender hjemmefra via sin telefon, som er et stort ønske. Det vi arbejder på lige nu, som er i pilotfase i øjeblikket, det er det nye kundekort, som også bliver cloudbaseret. Søren, er du ikke sød og prøve at uddybe lidt omkring det flow, I som virksomhed og især altså deltid Horizon som program egentlig er med til at dække for en optikerforretning? Jo, vi, man kan sige allerede inden... kunden kommer ind af døren, der har der måske været en indkaldelse fra butikken af, om at der er mulighed for at få en synsprøve, og kunden kan så tage en telefon og ringe og booke en tid, eller så har man mulighed for at booke en tid igennem noget webbooking. Men altså det vil sige, at indkaldelsen sker fra Horizon, fra systemet? Ja, altså hvis det er en eksisterende kunde, og man får booket en tid, man får en reminder om den her tid, man får en bekræftelse på det på sms, så kommer kunden ind i stolen, så får man målt nogle styrker ved de her optiske instrumenter, og der har vi et rigtig godt samarbejde med leverandørerne, hvor man så kan importere de her styrker. Og når man får, hvis kunden vælger at købe nogle stel, så har man også mulighed for at få målt de her helt specifikt, hvor stort er, hvor skal glassene være,
så de passer i det her stil her. Der er der selvfølgelig også integrationer til det, og man kan afgive en ordre. Når man har afgivet den her ordre fra vores system af, så ryger den elektronisk til leverandørerne, og de kan så vælge at slibe glassene, så de kommer tilbage til slæbet. Når den her proces er i gang, der har man så mulighed for at kunne se ordren og følge ordren ind i systemet. Der ligger den så, indtil den bliver ekspederet igennem vores ekspeditionsmodul. Kunden har været der og betalt, så hvis de er medlem af Danmark eller noget andet, så bliver det selvfølgelig også elektronisk indrapporteret. Der har man så som optiker og butiksindehaver mulighed for at sætte nogle brevfølge på kunderne, sådan at de måske får en sms eller en mail eller noget en måned efter for at høre kunden, om alt er, som det skal være, og så man ligesom igennem vores system kan servicere kunden. Lige præcis, og faktisk udover egentlig at være et optisk system til måling af den specifikke synsprøve bestilling af varen, så følger I jo faktisk også kundens rejse hos optikeren fra før de går ind ad døren til faktisk efter de har fået produktet med hjem. Det kan man sige. Der er jo sket meget, siden man startede med at bruge systemet som brevfølger og journalføring. Så det er klart, at der er sket en masse. Jamen Søren, tak fordi du ville komme og fortælle om Optik IT og Horizon som produkt. Det har været interessant at høre om den rejse, I har været på, og i særdeleshed den rejse, I er på, både nu og i fremtiden, hvor cloud udgør en stor del af det. Vi glæder os til at følge det. Det er også der takker.